Så blev det sgu fredag morgen, alle sammen. I kan nok høre på min stemme, at jeg er lige næsten stået op. Men jeg skal lige lave mig en kop kaffe, og det er bare lækkert. Så skal jeg finde ud af, hvad jeg skal æde. Det er jo et godt spørgsmål. Jeg tror, jeg skal have nogle havrefras. Ja, og det der, det larmer mega meget. Skal vi lige have sådan lidt sukker? Sugar? Sugarø? Der kommer ikke noget ud af den her. Sådan der. Skide godt, man. Havrefras. Det skal vi finde her noget af. Sådan lidt skævt. Og sådan der. Vi skal også have noget mælk. Arla. Hvad fuck er det, jeg laver, mand? Det her, det er et tegn på, at jeg lige stod op. Jeg kom til at hælde mælk i først. What the fuck? Nå. Skide være med. Jeg er i gang med at bestille en masse ting på Amazons. Mega lækkert. Den der, den har jeg modtaget. Den der venter jeg på. Det er mega mærkeligt med det der Amazons, det, hvad det hedder, leveringsting. Man kan slet ikke regne med det der. Altså, den der, den skulle have været der i dag eller i morgen. Men jeg fik den i går. Og det her skulle lige pludselig komme på mandag. Men den er allerede i København og sådan noget. Det er totalt mærkeligt. Jeg ved ikke lige, hvordan fanden man skal sådan regne med det der. Inden jeg lige slutter den her vlog af, så er det i morgen, lørdag, at jeg tager til København ved en et-tiden. Og der skal jeg ind sammen med nogle andre YouTuber i forbindelse med det her Splay, som er et nyt YouTube-netværk, som der er nogle af os, der er hvad kan man sige, blevet partner med. Og så kommer jeg selvfølgelig også til at vlogge i løbet af dagen i morgen og søndag, og vi skal bo på hotel inde i København. Og det bliver super, super fedt, og jeg glæder mig ekstremt meget til at møde de andre. Og her i næste uge eller et eller andet, så skal jeg nok sørge for at få lavet noget video. Vi skal til at starte Oscar på op igen, og det bliver også rigtig, rigtig spændende. Så der sker en masse ting. Glæder jeg derude. Det bliver så fedt. Og der er, ja, der bliver masser at se på. Så nu skal jeg nok stoppe med at snakke mere om det. Vi ses i næste vlog. Peace.